iBooks er Apples udgave af elektroniske bøger, som du kan læse på en Mac og en iPad og iPhone. Disse elektroniske bøger kan opbygges med stor grad af interaktivitet, således at du kan klikke rundt i den og få henvisninger til andre steder og mange andre ting. Lad os hoppe ud af billedet her, eller Safari, som jeg viser det her i, og ind i selve appen. Og du kan se her, at den blå knap giver mig en oversigt over de bøger, jeg har i mit bibliotek. Den næste knap bliver kaldt udvalgte, og i den kan jeg finde bøger, det vil sige de elektroniske bøger, eller når jeg trykker på knappen heroppe, lydbøger, og der er mange af slagsen. Lad os gå tilbage til bøger, kigge på hitlister, og der har vi Apples udvalgte bøger i øjeblikket. Endelig har Apple lavet en kategori her, der hedder populære forfattere, og der kan du anvende hele registret her og vælge en forfatter, eller oppe i højre hjørne kan du søge efter en forfatter. H.C. Andersen, hvis jeg trykker på den, så lad os se, hvad der kommer op af bøger. Igen, du kan se, at du kan vælge bøger eller lydbøger. Den højre knap her for neden til højre, den giver mig en oversigt over de bøger, jeg allerede har købt. Og det inkluderer de bøger, som koster noget og er gratis. Alle bøger viser, som man skulle forvente, alle bøgerne. Men der er underkategorier. Hvis jeg vælger kategorien computer, ja, så viser den naturligvis noget om de bøger, som handler om computer på den ene eller anden måde.